肉不？那这些，那4spor，man kan se skiltet heroppe. Vi skal ikke dreje fra, nej. Så det er altså god idé at kigge på skilten. Der står faktisk bynavn og alt muligt. Og der kan også stå noget på, på vejen. Så lige pludselig den her last har vi 30 timer tilbage. Så faktisk sove 2 gange mere, hvis man har lyst. Så det har ikke betydet noget med den last her. Der vil komme 13 timer på sigt. Nej, jeg mener at for sent. Ja, vi får selvfølgelig lidt godt at komme 13 timer på sigt. Ja, du kommer jo 30 timer før tid nu. Jeg mener, det ikke betyder noget at køre 500 km ekstra nu. Vi har 30 timer. Vi har kørt 1000 km ekstra. Men jeg ved ikke, hvor man kan se det på lasten, hvor mange timer man har og sådan ting. Jeg mener, man kan ikke se, om hasten laster. Nej, om hasten hen. Om lasten haster, om det er en hastelast, eller lasten haster, eller det er almindelig sådan en last, en fragt, der ikke er sådan så tidskrævende. Så man ikke giver dig klik. Man kan kun se. Ja, man kan kun se, hvornår der står expected. Det ved jeg bare så ikke, hvad er 21:30 til. Det er lige meget, men det kan man ikke se. Jeg mener, man kunne, hvis man kunne se det, så kunne man jo vælge en last, hvor der var sådan ekstra tid. Eller der burde jo også være en udregning med tid per 100, altså gennemsnit hastighed. Eller tid per 100 km, for at kunne nå det. Et eller andet, der viste, at man havde ekstra tid. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men jeg tror, I forstår, hvad jeg mener.
Hanover, og den her hedder vej nummer 7. Og det hedder det vist også i virkeligheden, men det er jo svært at huske alle de ting. Ja, men på grund af målstokforholdene 1-19, så er det meget urealistisk. Vejene de er jo mega korte, og Danmark er mega lille. Så det skulle være nok en målstok 1-10. Jeg er ved at være der, så skal ikke gasse for meget op her. Ja, i Hannover. Så har Anton været i Hannover. Jeg vil se, hvor langt den kan trille med trailer. Hvis man ikke har trailer på, så er vandet gået stå langt til siden. Så er vi her. Og
kommer i hvert fald ikke for sent denne gang, så vi får nogle penge denne gang, for en gang skyld. Det ved jeg ikke, vi har masser af tid. Skal vi prøve at bakke den på plads, bare for sjovs skyld? Man prøver sådan at og så rette den lidt op. Man prøver at få den så godt ind som muligt, og så prøver at rette den op. Anton. Good work. Ja, vi havde en 1,7% skade. Vi fik simpelthen 71.000. Dem vi har fået mest penge, og vi har simpelthen fået en skills. Ja. Men jeg tror faktisk, vi skal sove sådan. Til vi skal sove, så inden vi gør noget som helst, skal vi køre hen og sove og reparere trokken. Det gør vi så herhenne. Ja, det gør man så det. Nu har vi en lille smule tid, så hvis man gider gøre det, så kan man ligesom lige køre bare sådan. Nu har vi sat, altså vi skal lige explore byen. Så hvis man har noget tid tilbage. Hvis man har noget tid tilbage, så kan man køre rundt i byen lidt.
jeg mener, man kører rundt i byen, så man har kørt på alle vejene, det tæller jo med. Ja, når man gør det, men det problem er bare det, at der er bare 500 byer. Og hvis det tager en halv time per by, så kan man jo selv regne ud, hvor mange timer det tager. Men skal man have sådan en rigtig høj procent? Det er så hver gang jeg trykker på third person view, så skifter lyset. Nej, men man kan godt have sådan en meget høj procent. Man har explore map. Så kører man rundt som her. Men jeg skal nok ikke have GPS på, fordi så kan man ikke se, hvad for nogle veje man ikke har været her. Så kører man bare rundt sådan her. Tag den der GPS. Det jeg mener, den der GPS, den dækker. Tag den væk. Ja, man kan se de veje, der er grå, har man ikke kørt, selvfølgelig. Tænkte nok, gør det, når man når lige at bremse, skifter det. Så vi explore et recruitment. Og en truck dealer. Nøjagtigt, da jeg bremser. Det gør stoplys nemlig. Ja, nu mangler vi bare at køre op her. Og en lille mellemvej. For enden her, og så skal vi køre hele vejen. Mangler en lille vej der bag garagen. Så nogle byer er altså rigtig store. Det kan altså nærmest tage en time at gøre. Ja, så skulle jeg lige skifte til tredje persons view, og så skifter lys. Det har jeg gjort sidste tre gange. Lige når jeg skal hen. Ja, selvfølgelig gør det det. Sådan skal man gøre, hvis man gerne vil have rigtig, rigtig høj procent på Explore Maps. Så skal man køre over til byerne sådan her. Kør hen. Og repair. Uha, der nåede vi over for rødt her.
kører hen og repair og sover. Og finder simpelthen en ny last. Vi har 150.000, så vi kan godt opgradere garagen i Valencia, hvis vi synes, vi gør. Men det er en Scania-forhandler, her kunne man godt købe en Scania og købe videre. Men det har vi ikke penge til. Fordi vi har ikke nogen ledige slots. Ja, vi har den der Globetrotter XL. Og den vil jeg ikke have på, og den. Altså, den er bedre til heavy cargo. Men jeg tager ikke på, og jeg vil ikke have en større motor. Men jeg vil godt have den her gearkasse. Og eksklusiv, og vi har sådan set. Ja, det har jeg vist valgt, og Dark Silver Chrome, det har vi her. Lad os bare tage det. Vi har fået en anden gearkasse i. Jeg har jo den der Scandinavian. Jeg har Scania Tuning Pack. Men jeg skal købe den der DAF Tuning Pack. Bare for sjov. Så kunne der køre lidt mere i den der DAF. Men vi skal have noget andet, noget af de der horn ser helt åndssvagt ud, stikker ud her.